Hej, velkommen til Snivuniverset. I dag er det en relativt kort dag. Jeg har været i gang det meste af dagen og holdt to gode, fede salgsmøder. Nu skal vi lige kort igennem et par småting. Jeg har holdt en stor housewarming, og den forbindelse skal jeg have skudt en invitation afsted til alle relationer i forhold til firmaet her, jeg driver. Og så jeg skal nu gøre invitationen klar, så gør jeg listerne klar med e-mails og sådan noget, hvem jeg gerne vil sende til at invitere. Og så skal vi skudt den afsted. Derudover så går Pau og Roder. Han er ved at hænge artikler, jeg har været nævnt i, eller jeg har udtalt mig i, op på en væg her i firmaet. Så efterhånden vil jeg komme godt på pladser. Vi har nu fået skærmprinter og diverse sat op. Og det sidste, jeg også skal i dag, det er, at jeg skal have arrangeret mig en eller anden teltleverandør. Jeg skal have telt op lige herude på græsplænen. Ikke? Så det skal vi også lige have fikset. Så følg med, bliver hyggeligt. Nå, det første, jeg gør, når jeg skal lave de invitationer og skal have skudt sådan noget som det her afsted, en invitation til en housewarming afsted, så begynder jeg at trække nogle e-mail-lister på folk, jeg ligesom har kontakt til. Og helt klassisk, så laver jeg et udtræk fra mit CRM-system på dem, jeg ligesom har over på den side. Så har jeg et udtræk fra driften, det er alle mine aktive kunder. Og så har jeg et udtræk fra kreditsiden, altså mine kreditor-lister i økonomidelen. Fordi så har jeg folk, jeg har noget med tilbudsforspørgsel at gøre, alle mine aktive kunder og så alle mine leverandører. Det er sådan det. Derudover så skyder jeg en video, hvor jeg siger hej og lalala, og laver en annonce ud af det, smider det på Facebook, LinkedIn og så videre, sådan så alle ligesom forhåbentlig får set det her budskab, jeg har, om at holde den her invitation, eller holde den her fest, hvor de er inviteret. Så det er sådan lidt, jeg bygger den op. Og den liste, jeg er i gang med nu her, det er kunder, jeg har lige været i kontakt med det sidste halvanden års tid. Der er en 898, jeg inviterer derfra. Så som jeg sagde tidligere, husk at skrive invitationen ud bredt, så sandsynligheden for, at der er nogen, der deltager, den er noget større. Okay, så er det sådan en PDF, så er det sådan en Excel-fil, man åbner, og så skriver man ind der med borger og skidt og møg. Ja, ja. Så sender du bare til os, og så okay. Lige tager et foto af, hvis det skal være et eller andet. Ja, okay. Jamen, det vil jeg prøve så. Det var nemt med sådan en prisberegner, ikke? Ligesom snemagten har på deres nedrydningsaftaler. Når man lige kunne tegne ind, og så bum, så kom prisen, så klik bestil, hvordan går det igennem, kør. Pau fra Stockholm House Total Service lige få bækset det sidste sammen. Jeg var ved at få lavet mig sådan en blærerøvsvæg. Den er ikke så prængende endnu, men altså jeg har mange år på arbejdsbanken endnu til at gøre den meget, meget stor, den der væg, så det er planen. Nu er dagen slut. Jeg skal lige få trykket det sidste, vi lavede video op i dag, og nu skal jeg lige begynde at svare nogle kommentarer her. Det er sådan, også en stor del arbejde med alle de her videoer, det er at få svaret på kommentarer. Altså engagere sig med dem, der rent faktisk kigger med. Og det er jeg super glad for, og jeg bliver ved herfra til juleaften og lidt længere end det. I må have det godt, så vi ses igen, og så nogle spørgsmål til Rana Laver, smid dem her i kommentarfeltet. Og hvis du har en god idé til den her reception, så skyd dem af. Og lige om lidt, så kommer invitationen ud. Hvis ikke, så er der et link herunder til invitationen. Så kom og vær med og få en øl sammen med mig. Vi ses!